I serien af programmer om haver skal vi denne gang en tur i nyttehaven. Lena, der til daglig arbejder her på TV Ishøj, tog os i sidste uge med ud i sin lille nyttehave, som for tiden giver et anseligt afkast. Det inspirerede os til at bage en super god squashkage, som du får opskriften på til sidst i programmet. Nu er vi kommet ned til nyttehaverne i Ishøj, og jeg har allieret mig med Lena, som jo til daglig er på TV Ishøj, men som også har en lille nyttehave hernede. Ja. Og skal vi gå ned og kigge lidt på det, nu vi startede her i enden af din vej? Ja, det synes jeg. Sig mig engang, Lena, hvorfor har du en nyttehave her? Fordi det er ligesom sådan en hverdagens oase at komme herned og sidde og skue ud over sit rige. Og det, selvom det er ikke noget, man ejer, det er noget, man lejer via kommunen. For det er en sølle sum af 300 kroner om året. Og så kan man så få sådan en, der kan man dyrke alle mulige ting. Men vi kan også lige se det her. Vi kan jo se, hvor flot det er. Men nyttehave, hvad ligger der i ordet nyttehave? Det er jo ikke, altså kolonihave, det er jo noget af det samme, men alligevel ikke. Eller hvad? Jeg er ikke 100% klar over, hvad det handler om, men det er i hvert fald sådan, at en nyttehave skal opdyrkes med brugs til gulerød, kartofler og kål og hvad ved jeg. Man kan ikke bruge det til f.eks. at lave en stor græsplæne, som man bare kan sidde på og sådan noget ting. Og der er også nogle andre ting i forbindelse med de bygninger, man nu sætter her. Der er, ja, det kan vi se, at der er et lille hus, ja, derovre, men der er en lille gård også. Ja, det terrasse kalder vi det altså. Ja. Men okay. Jamen det er sådan, der er nogle bestemte krav til, hvad man må og ikke må. Altså, der er heller ikke noget med rindende vand og køkken og toiletter og sådan nogle ting. Så det primære, det er simpelthen, altså det ligger jo i jordet, nyttehave, at man, ja, simpelthen får nogle grøntsager, og så har man nytte af dem. Ja. Og så kan man se, at der også er larver, så I også har dyr her, sørme så, der spiser lidt af kålen her. Så det er ikke kun planterive. Nej, det første år, jeg var her, der havde jeg plantet en masse kål, blandt andet rosenkål. Og de så vældig flotte ud, og så en morgen, jeg kom herned, så stod der kun sådan nogle små stikstubber tilbage, fordi der havde været nogle af gåbladene i løbet af natten. Okay. Så, Hvad med sammenholdet hernede? Er det sådan så, at man kigger over hækken til hinanden og får en kop kaffe og drikker en øl og kender hinanden hernede? Mange gør. Ja. Hvornår finder man mange folk hernede? Nu er vi hernede en formiddag, en hverdagsformiddag. Der er jo ikke mange, selvom det er høsttid. Der er nogen, og det vil vi se, når vi kommer lidt længere hernede. Men der er jo ikke folk over det hele. Hvornår for det første er det jo ikke lige tiden, hvor man har det store arbejde, medmindre man har forsømt et eller andet i sæsonens løb. Men det rigtig store arbejde, det ligger jo i foråret, hvor man skal klargøre jorden, og man skal så og alle de der ting. Og i efteråret, når man så skal efterårsgrave, ikke? Men ellers så er der jo også mange i weekenderne og senere på dagen. Der er en del pensionister hernede, som normalt også er her rigtig, rigtig meget, men vejret har jo ikke været allerbedst her på det sidste, så det kan være derfor, de er. Mm. Så har jeg også en togbane her. Kommer der et tog forbi. Og det generer jeg ikke hernede, at... Ej, man vender sig jo til det. Jeg lægger ikke mærke til det. Det er kun fordi, du siger det, altså. Det hører jeg simpelthen ikke, men det kommer jo ofte forbi, ikke? Ja, det gør det jo, altså. Der går... Det ved jeg ikke. Man kan kigge på en køreplan og finde ud af, hvor mange tog, der kører. Men det var en del. Men det stopper aldrig. Nej. Og tager nogen med. Eller sætter nogen af. Vi har ikke gjort forsøget. Vi kunne prøve. Ja, det kan godt være. Hvad får man ud af at have sådan en have? Er der et godt udbytte? For det er jo, den er jo ikke så stor, trods alt. Men folk den er sørme stor, når man skal grave den. Ja. Men jeg synes, vi får der masser ud af det. Altså. Jeg er specielt glad for kartofler, fordi altså, hjemmelavede kartofler, det er altså noget mere inspirerende, end dem, man køber rundt omkring. Ja. Og så det, jeg har valgt ikke at bruge nogen form for kemisk gødning eller noget som helst. Altså. Så det er økologiske produkter? Fuldstændig. Har du indtryk af, at mange af dem, der er hernede, at det er økologisk? Det varierer også en del. Det ja. Men i stor stil, så tror jeg faktisk, det er økologisk. Der er lige en derovre. Hej hej. Kigger til sin have, ja. Men er der også udlænding herude? Fordi de plejer at være utroligt gode til at lave nogle flotte haver og dyr grøntsager og få meget udbytte også. Ja. Der er en del tyrker i hvert fald, ved jeg.
som er utrolig gode til at få ting til at gå meget hurtigt. Men de bruger så også gødning her, men jeg er ikke helt klar over, hvad det er, men noget bruger de i hvert fald. Ja, okay. Så det har sin forklaring, men det er også noget med, hvor meget arbejdskraft og energi, man lægger i det, vel? Jo, de har også nogle teknikker, som jeg slet ikke er inde i, og som jeg slet ikke kender. Og ja, det er sådan lidt svært at forklare. De har blandt andet med, at de lægger sådan nogle brædder, som de går på, så de ikke tramper jorden ned mellem bedene og sådan noget. Jeg er ikke helt klar over, hvad pointen er i det, men jeg er 100% sikker på, at der er noget med det. Der er en idé bag? Helt sikkert. Okay. Så har vi så mit paradis her, som vi kan se, så er ja. Der knæhøj ukrudt. Og det er der, fordi jeg har haft dårlig ryg den sidste halvanden måned, så derfor så har jeg ikke rigtig haft mulighed for at gå ned og fjerne det. Men så er der også noget med dit hus, Lene. Jeg ved, der er en lille historie til det hus. Ja, det er jo et selvbyggerhus. Og folk, de herrerne omkring her, de stod med deres øl, og jeg så hovedrystende til, da jeg byggede det, og sagde, at det bliver aldrig til noget, at det kunne aldrig blive stående. Og den næste er så, at så bliver det så stående alligevel, og så hedder det, at det er det eneste hus hernede, der er bygget uden vatterplads. Det er så mit. Jeg er meget stolt af det, fordi det står faktisk på 3. år. Det er også meget fint. Hvad bruger du det lille hus til? Jeg har en masse ting og sager i det. Jeg har redskaber og så videre. Nogen har gjort det sådan lidt mere med, at man kan være inde i huset, men jeg synes ikke, der er særlig meget ved at være hernede, når det regner, så jeg holder mig til at putte redskaber i. En hurtig by, så kan man lige stå derinde, men ellers ikke. Hele formålet med, at vi har taget herned, Lene, vores lille hemmelighed, det er, at vi skal plukke et par squash, fordi vi skal bage en squashkage, og opskriften kommer så sidst i programmet, når vi har bagt kagen. Så skal vi ikke gå ind og se, for de er jo rimelig sejlivet. Så selvom du ikke har ludet så meget, jo. Tror du så, der er nogen? Det burde der være. Vi har været nede og hente nogen, og netop fordi vi ikke har været her så meget, så var det temmelig store squash. Normalt så er de cirka sådan og på den her tykkelse, ikke? Men de var cirka sådan og på den her tykkelse og vejede cirka 1,2 kilo, og det skal en squash altså ikke. Nej, men man kan stadigvæk bruge dem til kage. Ja, bestemt da. Vi kan lige stoppe her på vejen og kigge på rødbederne her. Ej, hvor de flotte. Ja, og de har det jo fint, selvom der ikke er blevet... se her. Ups. Sådan. De er store og flotte. Og ved du hvad, Lena, der kender jeg en god opskrift også på rødbedesalat, hvor man simpelthen river rødbeden rå. Selvfølgelig skræller man den først. River gulerødder, tager rosiner og drysser citronsaft henover og blander det simpelthen. Og så spiser man det i stedet for icebergsalat, som der jo ikke er særlig mange vitaminer i. Så spiser man simpelthen det til sin mad som salat eller råkost. Så kan det jo være, at vi skulle tage nogle rødbeder med. Jeg kan lige tage nogle stykker her. Så kan jeg lave rødbedesalat i aften. Det kan du, ja. Ved du hvad? Jeg ved ikke, hvor mange du skal bruge, men... Bare det er rigeligt. Ved du hvad? Her der er faktisk til i hvert fald... jamen, der er en af rigeligt, hvis man blander det, ikke? Okay. Fordi man skal også vide med rødbeder, at det virker altså på maven, så der kommer gang i den, ikke? Man skal også være opmærksom på en anden ting med rødbeder, det er, at den farver ens urin rød, så det er altså ikke, fordi man har fået en nyresygdom. Nej, det er den ikke. Men simpelthen, fordi man har spist rødbeder. Ja. Og så skal man selvfølgelig passe på ikke at få det på tøjet og rundt omkring, hvor det smitter af, ikke? Du sagde, at du også skulle bruge gulerødder. Ja. Vi kan jo se, om vi kan finde nogen her. De står for tæt, så derfor så er de ikke så vildt store, men til gengæld så smager de bedre. Ja. Og de ser da fine ud. Hold da op. Og dem har du ikke sprøjtet? Overhovedet ikke. Og der er ikke orm i? Nej, folk undrer sig. Jeg kan ikke. Jeg har aldrig haft orm i det. Nej. Jo, der var godt. Der er lidt, ikke? Andet, ikke? Men altså, det er ikke sådan noget total ormæt noget. Der har jeg hørt, Lena, at hvis man skal undgå orm, og man ikke vil sprøjte gulerødder, så skal man så henholdsvis løg og gulerødder skiftevis. Ja, det har jeg også hørt. Det er noget med, at de holder de dyr væk, som henholdsvis skal lide løg og gulerødder væk. De er altså ikke bare sådan lige til at hive over. Nej. Hvad vi skulle finde? Jamen, du hvad, vi kan gå tilbage, så kan vi lige gå og kigge på squashen over. Der er også nogle ærter. Ja, det kan man jo også blande i salat. Ja, det kan man da. Så kan vi lige se nogle af dem med også, nu vi er i gang. Giver du væk af de ting, du har her i urtehaven, eller er det primært til dig selv, at du... Altså, det er primært til os selv, ikke? Men altså, det er jo klart, at når mine venner også synes om, at for eksempel det der med kartoflerne, selv opgravede kartofler, det er nu engang det bedste, ikke? Og så inviterer folk på kartofler. Dejligt.
Og der er også porrer der, de er ikke så store endnu. Kender du Rusten Snusk? Nej. Det er en ret fra Lolland. Okay. Det er ærter, altså nye ærter, som man simpelthen afbælger. Sammen med nye gulerødder, man skærer i skiver. Ja. Sammen med lidt spidskål. Okay. Og så laver man simpelthen, som hvis man lavede stuet hvidkål, og spiser det til stegt flæsk. Det er Rusken Snusk, eller lollandsk maner, så det kan du også lave for din. Ja. Og så nye kartofler til, ej for glemme, ovenpå. Små nye kartofler. Ah, se lige. Der er tomater. Ja, der er selvfølgelig så. Det skulle vi næsten lige tage med også, ikke? Ja, det skulle vi da. Så er der lidt til frokosten. Det var de der squash, vi kom fra, Lina. Ja, det er en. Så må vi så håbe, der er nogen at plukke. Ja, ved du hvad? Det er der garanteret, men den er for lille. Jeg er med til at kigge her. Du kan godt stikke de her, vil jeg lige sige. Jeg har fundet 2, 3. Hvad? Skal jeg bare plukke den af? Jamen, det kommer lige svært, for ellers så til jeg henter sådan en. Ja. Der var redskabet. Ja. Den smart, smart. Skal jeg tage den her? Åh ja, der. Kan du holde de her, Lina? Så. Der er masser dernede. Ja, skal jeg lige prøve at se, hvordan der er størst? Prøv at se hernede. Der er en. Og der. Og her. Og der. Og der. Ved du hvad? Jeg tror, at den her er størst. Den hernede. Og de er lige perfekte i størrelsen, er det ikke, Lina? Jo, det tror jeg faktisk, dig. De er. De skal ikke være så kæmpe store som dem. Skal jeg tage den her også? Ja, du vagt af dem, der er. Sådan. Men vil du ikke have de andre til at bruge lidt større, eller? Nej. Nej. Godt. Og sidste her. Det er simpelthen hovedingrediensen til vores kage, som vi nu vil gå hjem og bage. Ja. Tak for synet, og så vil vi gå rundt hjem og kokkerere. Ja, det lyder godt, synes jeg. Ja, det er dejligt. Ja. Hej. Hej så, Bjørk. Nu er vi jo kommet hjem med de her famøse squash, som vi har plukket ude i Lenas nyttehave. Ja. Og du har lovet at hjælpe mig med at bage en amerikansk squashkage. Ja. Som skulle være rigtig god. Ja, det må vi jo prøve. Ja. Skal vi gå i gang? Det kan vi godt. Det første, vi skal bruge, det er i hvert fald squash, så dem går jeg i gang med at rive. Ja. Og så skal vi bruge noget æg og noget sukker og noget olie. Rører du det sammen? Så? Jeg slår lige nogle æg ud her. Skal have 3 æg. Og imens vi lige står og gør det her, så kan jeg sige, at til kagen her, selve dejen, der skal bruges 3 æg. 5 dl sukker, 2 dl olie, og det må gerne være majsolie, for det er jo en amerikansk kage. Så skal der bruge 5 dl revet squash, og det er altså med skal og det hele. Den skal rives, og på den grove side af rivejernet. Og så skal der bruges 5 dl mel, og 2 teskefuld bagepulver, og 1/4 teskefuld natron, og 1 teskefuld salt. 2 teskefuld vaniljesukker, 3 teskefuld kanel og 2,5 dl valnødder. Og kagen den skal så bages ved 200 grader i 75 minutter eller 1 kvart time. Og så ovenpå kan man jo, hvis man er sådan lidt slikmund, Bjørk, og det er vi vel? Ja. Eller hvad? Ja, ja. Kom med noget glasur. Ja, sådan en vemmelig fed glasur med 125 gram smør. Og 175 gram flormelis, 200 gram neutral flødeost, sådan en, vi har valgt en light. Ja. Så helt fede er vi ikke her, vel? 1 teskefuld vaniljesukker, og så kan man eventuelt, hvis man vil have den lidt frisk, rive skallen af en citron. Ja. Enten vask rigtig grundigt, hvis ikke den er økologisk, men ellers så er det foretræk at købe en økologisk. Den er i hvert fald fri citron for sprøjtemidler. Ja, og der kan godt sidde meget i sådan en skal her. Nemlig. Let's go for it. Skal vi går i gang. Ja. Yes.
Ja, lad os stoppe her. Sådan. Nu har du stået og pisket æg og sukker sammen ja. I et godt stykke tid. Ja, det tager sin tid. Det mange gange, det har jeg aldrig gjort. Jeg blander det jo bare sammen. Men man kan se, at det er blevet sådan fuldstændig flydende og lent. Ja, altså det er vigtigt at piske æg og sukker grundigt ja. Og længe. Skal jeg tage det? Faktisk, så kunne den godt have tålt lidt mere. Men, men jeg tror, det går nu alligevel til den her kage. Ja, godt. Jamen ved du hvad, så skulle der olie og squash i. Ja. Så kan jeg jo begynde at hakke nødder. Og hvad siger vi, der var 2 deciliter olie? Hvor blev deciliter måned? Det har jeg herovre lige i øjeblik. Jeg skytter det lige for ja. Squashen her. Altså nu skulle vi jo egentlig have haft majsolie. Ja. Der var ikke noget majsolie, det var der ikke. Brug, så det er solsikker. Vi bruger solsikker. Og jeg det går sikkert også. Det er fint nok. Det kommer så jo sikkert af, at det er en amerikansk squashkage. Der bruger de meget majs over. Ja. Og squash har jeg jo reddet her. Der er 5 dl også. Ja. Så den får du herover. Ja, så nede i den lokale brus, der havde de heller ikke så mange valnødder tilbage. Så jeg har altså på forhånd hakket lidt hasselnødder, som vi blander med valnødder. Og det tror jeg simpelthen også godt, man kan. Det kan sagtens. Men nu hakker jeg så lige valnødderne og kommer i også. Og hvis man ikke bryder sig om valnødder, så kan man jo nøjes med hasselnødder. Ja, måske også mandler. En, ja, sådan kan man jo variere det. Altså. Men så er det jo alt det tørre, Bjørk, vi skal... Ja, det skal vi have blandet. Inden vi rører det i æggemassen. Ja. Så det er noget med 5 dl mel. Det er 5 dl mel. 1. 2. Okay. Så kan jeg tage den og sætte den herover. Og bagepulver. Bagepulver, det er 2 tsk. Ja. Det er bare sådan og der må godt være lidt top på. Ja. Og så finder jeg natronen her, for det er næste ingrediens. Ja. Det er ikke ret meget. Det er kun en fjerdedel. Ja, en kvart teske. Ja, teskefuld. Så den får du lov til at måle. Ja. Og Bjørk, nu kan vi se, at vi skal have fat i noget salt. Lad os se, om vi kan finde det. Det har vi der. Ja. Der skal også en teske i. Ja. Hvorfor kommer sådan. Der en salt i kage? Det er sødt. Det er for at fremhæve smagstofferne. Det okay. er salt og sukker god til. Ja. Så skal vi have vaniljesukker. Vaniljesukker. Der har du også en stor bøtte her. Ja. Det var 2 teskefulde, og den skal vi jo også bruge til glasuren. Ja. Gør. Sådan der. Og kanel. Og der er lidt hul på posen her, så lidt forsigtigt. Nu skal den have 3 teskefulde. Ja. Ja. Den er slet ikke åbnet. Det gør jeg lige her. Og det er jo det, der giver sådan en karakteristisk krydder og smag. Ja. Sikkert. Så. Sådan der. Og så skal valnødderne i, men hvornår vil du komme dem i? Dem vil jeg vende i til sidst. Ja. Så nu blander du simpelthen ja. Med hænderne på den måde, så det hele bliver mixet sammen. Yes. Okay. Så der ikke ligger klumper af kanel eller vaniljesukker nede i dejen. Kan du have dejen nu? Ja. Nå, det skal vi lige passe på. Ja. Jeg er blevet ret tynd nu, dejen. Men altså, det er jo alt det skos. Ja.
og er fyldt med vand. Og den skal jo også bage i rigtig lang tid, ja. Netop fordi at det er en våd kage. Ja, der er meget vand i. Ja. Så det skal man ikke lade sig få skræk af. Nej. Og mens den bager, så kan vi jo lave glasur. Ja. Kom du bare nødderne i. Sådan i. Ved du hvad, jeg skal jo lige måle det egentlig. Hvor meget er det, og se om det er korrekt. Det er 2,5 dl. 2,5 dl. 1. 2. Og en halv. Faktisk meget rart med en kage, hvor eller med en opskrift, hvor ingredienserne bliver målt i deciliter og skære. Det er nemt at gå til. Ja, det er nemlig nemt at gå til. Ikke at skal stå og veje det. Jeg finder lige formen. Ja. Jeg tror, vi skal have den store form. Ja, det tror jeg bestemt også. Kommer til at passe. Det er en god familiekage i hvert fald. Ja. Der er næsten til klassens time her. Hvad vil du skyde på, der er til i sådan en portion? Hvor mange personer? Ja. Der er vel til en... Kommer an på, hvor store stykker de skal have. 10 stykker. Måske mere. Ja. Så sådan to, så har man til klassens ja. Time. Og så er den lidt sund. Ja. Man får lukket lidt grøntsager ned i små. Sådan. Så skal den i ovnen? Ja. Ja. Skal den bage i 75 minutter på 200 grader, ja. Og så kan vi lave glasur imens. Det gør vi. Så er det glasurtid, Bjørk. Ja, vi skal lave glasur. Ja. Og det er flormelis, der skal bruges til det. Ja. Citron, smør og Philadelphia. Ja. Og lidt vaniljesukker. Ja. Ja. Så der skal vi bruge 175 gram. Ja. Så det vejer lige af. Ja. Jeg river citronen. Ja. Er der nogen speciel fif? Du skal rive det på det lille rivejern. Ja. Og du skal kun rive den aller yderste skal. Det er der, hvor smagsstofferne sidder. Aha. Det hvide, der sidder indenunder, det der skaber bitterhed og sådan noget okay. I smagen. Det gør jeg. Ja. Nu skal jeg lige se her. Jeg fik lidt for meget. Så har vi 125 gram smør. Ja. Og så skal vi have noget rømme. Vil du vise det ud til kameraet, Bjørn? Ost i. Skal jeg pakke den op til dig? Ja. Og det er 200 gram, og det passer med sådan en her. Ja, det er målet af. Ja. Jeg kan jo godt komme det ned til dig. Det må du meget gerne. Vender du den lige ud?
Så. Skal vi tage med den der? Sådan der? Yes. Så nu går alt det sunde af kagen. Ja. Men det smager godt. Det smager ost. Vil du have citronskallen med ned og blande med det samme? Ja, lad os bare gøre det. Der har jeg reddet lidt. Passer det nogenlunde? Ja, det ser fint ud. Og der skal ikke mere til at give smag? Nej, det behøves der ikke. Så skulle der en teskefuld vaniljesukker i. Ja. Det kan jeg jo også formidle til dig. Det dufter godt i hvert fald. Mm-hmm. Det er ikke så nemt. Så. Så skal det bare røres til en blend masse. Ja. Når vi så skal komme glasuren på, Bjørk, der fik jeg lidt på fingrene. Hvordan smager det? Godt. Den er nok citronen i. Ja. Den har lige fået den der friske smag. Ja. Så må kagen jo ikke være for varm, når glasuren skal på. Ej, så smelter den. Altså glasuren. Ja, så den skal lige køle ned. Den skal stå og køle af på en rist. Ja, det gør ikke noget, at den er sådan en lille smule lun. Nej. Bare den ikke er brændende varm. Hvis man er utålmodig, altså. Ja. Men den smager bedst. Glasuren skal også helst stå og stivne, ja, inden man begynder at skære den. Så vi kunne stille den i køleskabet? Det kunne vi godt. Godt. Ja. Nå, Bjørk, skal vi se, om den er færdig igen? Ja, lad os gøre det. Ja. Den ser flot ud. Ja. Den er i hvert fald blevet mørk i kanten. Det er den. Det er lige før, den har fået lidt for meget der. Men det er også fordi, det er varmluftovn, du har, ikke? Jo. Det betyder altså også noget. Man kan se, der er ikke noget... Der hænger ikke noget dej i. Så den er færdig? Den skulle være færdig også ind i vinden. Vi lader den køle ned, ja, og så kommer vi glasur på. Ja. Så er vi færdige. Nu er kagen sådan lun. Den er lige tilpas. Ja. Og den kommer til at smage godt, jo, hvis man spiser den, når den er sådan lidt lun, ikke? Jo. Så det er glasuren nu? Ja. Jeg har mit forklæde nede i. Jeg skal lige have det sidste med her. Ja. Det er en rigtig guf, det her. Ja. Det ser godt ud. Smat. Smat. Sådan. Ja. Tak for hjælpen, Bjørk. Det var så lidt. Det var dejligt. Hvis du ikke nåede at skrive opskriften ned, så kan du se den på Tekst.tv side 345. Og for øvrigt skulle jeg hilse fra kagebedømmelsesudvalget og sige, at den amerikanske swatchkage er yderst velsmagende.